Vi er på kajen på flodstation Korsør. Hver af de aflange kasser indeholder et avanceret missil af typen Sea Sparrow. Det er specielt udviklet til at beskytte krigsskibene mod angreb fra luften. Frigatten Peter Willemoes skal dog ikke i krig. Siden levering fra værftet er skibet løbende blevet udrustet med radar og våbensystemer, og teknikken er siden blevet testet. Og den allersidste test, inden frigatten skal afleveres til søværnet, ja, den gælder samspillet mellem APAN-radaren og så Sea Sparrow. Med på missiltesten får Peter Willemoes følgeskab af søsterskibet Niels Juel. Men først skal frigatterne dog ud på en lang sørejse nord Skotland og ud i Nordatlanten vest for de ydre hybrider. Der kan man skyde ud i Atlanten. Der er frit farvand. Så der rammer vi ikke nogen. Så derfor er vi taget helt herover til Skotland for at lave de sidste test. Vi skal ud og demonstrere APAR'en, altså vores phased array radar på formassen, dens kapacitet til at lede missiler ind mod målene. Så det vi vil gøre, det er, at vi vil sende nogle små flyvemaskiner på et par meter, fjernbetjente flyvemaskiner i luften, og så vil vi bede dem om at komme ind mod os, og så vil vi simpelthen skyde dem ned med Sea Sparrow-missiler. Niels Juels vigtigste opgave under missiltesten er at patruljere det store havområde med helikopter.